Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er Ossiboy Brick her, og i dag skal jeg simpelthen snakke om nogle Lego Star Wars Sommer 2022 sæt rygter. De her rygter kommer simpelthen fra hjemmesiden Promo Bricks, som er den her nyheds hjemmeside. Der er simpelthen nogle beskrivelser af de her forskellige sæt, og nogle navne, som der beskriver de her forskellige sets, som der simpelthen højst sandsynligt kommer i år 2022. Jeg vil sige, at halvdelen af de her sets er der 80% chance for sådan cirka at komme ud, og ja, den anden halvdel vil jeg kun sige, der er 50% chance for at komme ud. Men i hvert fald vil jeg egentlig bare snakke om alle de her forskellige rygter, så ja, lad os egentlig bare komme i gang med den her video, guys. Det første sæt, vi simpelthen tjekker ud, guys, er simpelthen sæt nummer 75323 Carbane Ship. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 1022 klodser med. Så går det her sæt simpelthen til at koste 1182 kroner. Og ja, man ved, de ved ikke rigtig, hvor mange minifigurer, der kommer til at være med i det her sæt. Promo Bricks har bare skrevet spørgsmålstegn ved det, så ja, igen, ved vi ikke, hvor mange minifigurer, der kommer med i det her sæt. Men jeg tror, der kommer sådan måske 5 med, fordi i sådan her nogle Lego Star Wars sæt, der sådan koster 1000 kroner, plejer der nogle gange kun at være 5 minifigurer med. Og de minifigurer, jeg simpelthen tror, det kommer til at være, er simpelthen Carbane, Omega og så Fennec Shand. Jeg tænker måske faktisk, der kommer igen 5 minifigurer med i det her sæt. Jeg ved ikke helt, hvad de to sidste kommer til at være for nogen, men i hvert fald tror jeg i hvert fald, at Carbane kommer med i det her sæt, eller det gør han, fordi det er jo Carbanes skib. Men i hvert fald lyder det her sæt rigtig, rigtig fedt, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg tænker, ind i skibet går der nok til at være et bur til Omega, og så bare et sted, hvor Carbane egentlig kan styre skibet. Men i hvert fald håber jeg virkelig, at det her sæt kommer, og ja, at det her rygte er sandt. Det næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen sæt nummer 75333 Jedi Star Fighter. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 282 klodser med, og så kommer det her sæt til simpelthen at koste noget med 220 kroner, og så kommer man simpelthen til at få 3 minifigurer med i det her sæt. Det kommer simpelthen ikke til at blive hvilken som helst Starfighter. Det kommer simpelthen til at blive Obi-Wan Kenobi's Starfighter for episode 2. Så det er virkelig, virkelig fedt, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg kan virkelig godt lide Obi-Wan Kenobi Starfighter for episode 2. Og minifigurerne i det her sæt kommer også til at blive nogle virkelig, virkelig fede minifigurer. Man kan også være til at få Obi-Wan Kenobi med fra episode 2. Så det er virkelig, virkelig fedt. Så kommer man simpelthen til at få Obi-Wan Kenobi Stride med. Og så kommer man simpelthen til at få en Kamino Aner med. Vi har simpelthen aldrig fået en Kamioaner i et sæt, så det bliver sygt fedt, at man simpelthen kommer til at få sådan en i det her sæt. Så ja, den her minifigur bliver vildt eksklusiv, og ja, det her sæt tror jeg virkelig bliver revet af Legos hylder hurtigt, fordi folk bare gerne vil have den her minifigur. I hvert fald glæder jeg mig virkelig, virkelig meget til det her sæt simpelthen kommer ud. Næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen sæt nummer 75332 4+ AT-ST. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 87 klodser med, og så går det her sæt til at koste 223 kroner, eller 220 kroner. Igen er det her europriser, som jeg så simpelthen har fået hen til danske priser, og ja, jeg tror ikke Lego kommer til at sælge det her sæt for 223 kroner, men altså, ja, det bliver noget i den stil-agtig. Men i hvert fald synes jeg, det lyder rimelig fedt med sådan her en 4+ AT-ST. Altså, det er et 4+-sæt, så ja, jeg kommer nok ikke til at købe det, fordi 4+-sæt er jo bare ikke så sindssygt, men det lyder stadig som et okay eller rimelig fedt sæt, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg ved ikke helt, om det her bliver en 4+ AT-ST, der passer til The Battle of Endor eller The Battle of Hoth. Jeg tror, det kommer til at være en AT-AT, der passer til The Battle of Hoth, fordi nu har vi jo den her store AT-AT, altså sådan et sæt. Der ikke er et 4+ sæt, så det vil give mening, hvis de lavede et, der var et 4+ sæt. I hvert fald, hvis det her sæt kommer til at passe til Hoth, tænker jeg, at man får en sned Chewbacca med, og så måske en AT-ST pilot. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald lyder det her som et okay sæt. Det sæt, vi simpelthen har nu, guys, er simpelthen sæt nummer 75335 B
be the one i det her sæt, kommer man simpelthen til at få 1062 klodser med, og så går det her sæt til at koste 750 kroner, og så kommer man simpelthen til at få en minifigur med i det her sæt. Så BD-1 er sådan her en robot, der er med i spillet Jedi Fallen Order, hvis I ikke vidste det. Og Lego, de har simpelthen tænkt sig at lave en UCS-version af BD-1, så en kæmpe model af BD-1, og det synes jeg er rimelig cool, hvis jeg selv kunne sige det. Jeg har spillet Jedi Fallen Order, og jeg synes, at BD-1 er en rimelig cute karakter, hvis jeg selv kunne sige det. I det her sæt kommer man højst sandsynligt til at få BD-1 med som en minifigur også, fordi Lego plejer i de her kæmpe modeller også at give en minifigur med. Det gjorde de i hvert fald i R2-D2-sættet og i, ja, for eksempel Baby Yoda-sættet. Så ja, der kommer nok til at komme en BD-1 minifigur med, og ja, det bliver nok sådan her et mold. Det kunne også være fedt at få en Cal Kestis minifigur med i det her sæt, men det tror jeg ikke, at vi skal regne med alt for meget. Men i hvert fald, ja, jeg synes det her sæt lyder som et rimelig cool sæt. Jeg går nok ikke til at købe det, fordi jeg ikke er så stor fan af sådan her nogle kæmpe modeller. Men vi er simpelthen nået til de sæt, som der er kun sådan 50% chance for, der kommer. Det er simpelthen sådan her nogle sæts, hvor de ikke har nogle beskrivelser, eller nogle navne, eller noget promo breaks. De har bare kigget på de sæts, som de har beskrivelser til, og så har de sådan set ud for dem, sådan hvad for nogle af de andre sæts, de ikke har beskrivelser til, kunne være. Så ja, det her er meget sådan her nogle fairies, hvis jeg i hvert fald selv skulle sige det. Så de sæts, der simpelthen kommer til at komme nu, er nok nogle sæts, der højst sandsynligt ikke kommer, men måske kommer de. Det sæt, vi simpelthen har nu, guys, er simpelthen sæt nummer 75325, Naboo Starfighter. Det her er simpelthen ikke en helt almindelig Naboo Starfighter. Det her er simpelthen The Mandalorians Naboo Starfighter, så det er virkelig, virkelig fedt, hvis jeg selv skulle sige det. Igen kommer det her sæt kun, måske, så måske burde jeg ikke være så hyped, men jeg er stadig rimelig hyped. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 411 klodser med, så går det her sæt simpelthen til at koste 513 kroner. Og så tænker jeg, at man kommer til at få 2-3 minifigurer med i det her sæt. De minifigurer, jeg tror, man vil få med i det her sæt, er nok med Mandalorian i Beskar, så hende her Pilimoto, altså hende her damen, der hjælper ham med at bygge den. Jeg ved ikke helt, om jeg udtager det rigtigt. Og så måske også en Boba Fett minifigur. Jeg ved godt, han ikke er med i episoden, men nogle gange propper Lego bare en minifigur ind i et sæt, selvom minifiguren ikke sådan 100% passer til sæt. Så jeg tænker måske også, Boba Fett vil komme med i det her sæt. I hvert fald vil jeg virkelig gerne have, at det her sæt kommer, eller jeg håber virkelig, at det her sæt kommer. Jeg kan virkelig, virkelig godt lide Mandalorian's Naboo Starfighter. Det næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen en af de lidt større sæts. Det er simpelthen sæt nummer 75331. Det her er enten Battle of Endor eller Battle of Geonosis. Det her sæt kommer simpelthen til at koste 3.935 kroner. Og vi ved simpelthen ikke, hvor mange klodser, der går til at være med i det her sæt. Og vi ved heller ikke, hvor mange minifigurer, der kommer med i det her sæt. Og vi ved faktisk ikke engang, hvad det her sæt, hvad for et sæt det her overhovedet kommer til at være. Men det kommer i hvert fald til at være sådan her et kæmpe sæt, lidt ligesom Dødstjerne, eller lidt ligesom det her Cantina-sæt. Så ja, det bliver i hvert fald sådan her et kæmpe Lego Star Wars-sæt. Og Promo Brick skriver, at de tror, at det enten bliver et Battle of Endor-sæt, eller et Battle of Geonosis-sæt. Jeg tror, det bliver et Battle of Geonosis-sæt, fordi nogle af de andre sæt, vi kommer til at snakke om, lidt kommer til at passe til episode 2, og ja, med Battle of Geonosis også med episode 2, så det vil give mening, hvis det her sæt kom, hvis jeg selv skulle sige det. I hvert fald kunne det være virkelig, virkelig fedt at få sådan et Battle of Geonosis sæt. Og ja, jeg tænker, at det her sæt vil være den her kæmpe arena, de kæmper i Geonosis. Så ja, med en masse minifigurer og sådan lidt. Det kunne også godt være et Battle of Endor sæt, hvis det passer til Battle of Endor. Tænker jeg, at det vil være den her Imperie Skjold-generator nede på planeten. Det kunne være rimelig fedt simpelthen at se sådan et sæt også. Så ja, overall synes jeg, at de her begge to sæt, idéer, ting, theories, lyder rigtig, rigtig fede. Jeg gad virkelig, virkelig godt at se ved Battle of Geonosis, men ved Battle of Endor kunne også være fedt. Det sæt, vi simpelthen har nu, guys, er simpelthen sæt nummer 75334. Det her er simpelthen Jango Fett's Slave
One. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 408 klodser, og så går det her sæt simpelthen til at koste 371 kroner. Så jeg synes, det lyder virkelig, virkelig fedt med en Jango Fett Slave One. Altså, jeg tror, at sidst vi fik sådan her et sæt, var måske i år 2001 eller i år 2002. Så det er sindssygt, sindssygt lang tid siden, guys. Så ja, det lyder virkelig, virkelig fedt, hvis der kom en remake af Jango Fett's Slave One, hvis jeg selv skulle sige det. Den eneste grund til, at jeg nok ikke tror, at det her sæt kommer ud, er nok, fordi at Lego lige har lavet et Boba Fett Slave One, så jeg tror faktisk ikke, at det her sæt kommer ud. Men igen, de her sæt, vi kigger på nu, er der også kun, sådan hvis jeg selv skulle sige det, 50% chance for at komme ud. Så ja, men det kunne i hvert fald være virkelig, virkelig fedt at se sådan her et Jango Fett Slave One sæt, hvis jeg selv skulle sige det. Og det kunne også godt være, fordi Attack of the Clones, altså Star Wars Attack of the Clones, har faktisk i jubilæum, jeg tror, det er måske 20 års jubilæum, så ja, det kan godt være simpelthen, at der kommer sådan her et sæt, hvis jeg selv kunne sige det, og det kunne selvfølgelig også være virkelig, virkelig fedt, som jeg lige sagde. Minifigurerne i sættet vil nok være Boba Fett som barn, så Jango Fett, og så måske Jango Fett uden hans rustning, tænker jeg. Og faktisk vil det også give mening, hvis det her sæt kom, fordi så, hvis den der Obi-Wan Kenobi Starfighter kom, så kunne man sådan købe begge sæt og lave den her virkelig, virkelig fede kamp, hvis jeg selv skulle sige det. Så ja, det er nok også derfor, jeg ikke tror, at Obi-Wan Kenobi kommer med i det her sæt. Men hvis den Starfighter ikke kommer, så tænker jeg, at Obi-Wan Kenobi kommer med i det her sæt. I hvert fald lyder det rigtig, rigtig fedt, det her sæt, og jeg håber virkelig, det kommer. Nu er vi simpelthen kommet til sæt nummer 7, 5, 3, 3, 6. Det her er simpelthen ATTE. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 924 klodser med. Og så går det her sæt til at koste 750 kroner. Og det lyder virkelig, virkelig sindssygt, at vi måske får en ATTE. Det er en af mine yndlings clone fartøjer, hvis jeg selv skulle sige det. Altså, gunshipet er nok min yndlings, men så kommer den. Så ja, jeg kan bare virkelig, virkelig godt lide sådan her en ATTE Lego sæt, som Lego lavede, sorry, i 2013. Var sindssygt, sindssygt fedt. Og inde på Promo Brick står der, at det her sæt kommer til at minde meget om det sæt. Så det lyder virkelig, virkelig fedt. Jeg tænker, at minifigurerne i det her sæt nok vil være nogle clone troopers, nogle battle droids, og så måske en eller to Jedi'er. I hvert fald håber jeg virkelig, at det her sæt kommer. Så er vi simpelthen nået til det sidste sæt i den her rygte video. Det her er simpelthen sæt nummer 75337. Det her er simpelthen Republic Gunship, og det er helt sindssygt, guys. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 1082 klodser med, og så går det her sæt simpelthen til at koste 967 kroner. Og det er så sygt, guys, at vi får et gunship, og jeg tænker, at det her gunship kommer til at passe til episode 2 igen, fordi at episode 2 har 20 års jubilæum i år. Og fordi, at hvis der kommer en ATTE, ja, så kommer der nok også til at komme et gunship, der passer til, ja, episode 2. Men igen, vi ved faktisk ikke engang, om den der ATTE kommer til at passe til episode 2. Så ja, det kan også være, at det her gunship går til at passe til Star Wars og Clone Wars. Det kunne også være fedt. Men jeg tror, det kommer til at passe til 2013. Og de minifigurer, jeg tror, man simpelthen kommer til at få med, er nok Padme Amidala for episode 2. Så simpelthen Anakin Skywalker for episode 2. Så Obi-Wan Kenobi for episode 2. Nogle kloner, tænker jeg. Og så også måske nogle battle droids. Det kunne være virkelig, virkelig fedt at se en remake af det her 2013 gunship, som Lego simpelthen lavede. Og ja, det kunne bare være så sygt fedt simpelthen at se sådan her et Republic gunship, som man sådan kunne lege med simpelthen, fordi jeg ved godt, Lego lige har lavet den, men det var sådan et UCS-sæt, som man ikke rigtig kan lege med, så det kunne være sygt fedt at se sådan her et playset gunship. Det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber at virkelig, I synes, at den her video er god. Jeg synes i hvert fald, at den her video var rimelig sjov at lave. Husk selvfølgelig også smart den like-knap og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede, sorry, er subscribet. Undskyld, hvis den her video måske var en lille smule skuffet. Jeg prøvede bare at komme så hurtigt igennem som muligt igennem de her sæt simpelthen, så I simpelthen ikke skulle sidde her hele dagen. Men jeg håber selvfølgelig stadig, at I synes, den her video er god og alt det der. Og så vil jeg egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye bye.